Jeg hedder Lone Nørgaard, og jeg er hovedstyrelsesmedlem i Dansk Samling. Pia de Lorange er født 1960 og er advokat, mediator og forfatter. Hun er kendt i offentligheden for sin kamp for en ændring af den såkaldte forældreansvarslov fra 2007. Den, som onde tunger har døbt vold mod børn-loven. Hun kalder den vold og kønsblind. Og det er et synspunkt, jeg deler. Nu er der så tonet rent flag, for så vidt angår den position, min præsentation af bogen taler ud fra. I trekanten far, mor, barn er det barnets perspektiv, der bør tælle før forældrenes. Barnets tarv har forrang for forældrerettigheder. Hvilket så også betyder, at far kan være den bedste omsorgsgiver. Mor handler om moderskabet, som de Lorange oplever er ved at smuldre. Formålet med bogen er at skabe en forståelse for det reproduktive arbejde, kvinder bidrager med, og som bevirker, forudsætning for, at vores samfund bliver ført videre. De Lorange er initiativtager til, at 17 kvinder født mellem 1934 og 1962 er blevet opfordret til at nedfælde deres tanker om det at blive mor. Afsættet er et ønske om at formidle behovet for en kvindevenlig lovgivning, der gerne skulle tage afsæt i moderskabsmyndighed. Moderskabsmyndighed står i modsætning til far og mor har ret til et barn, der udgør krumtappen i den eksisterende lovgivning om fælles forældremyndighed. Et skift til fordel for moderskabsmyndighed er en markant kursændring, og det demonstrerer begrebsdefinitionen, som kommer her i fire punkter. Moderskabsmyndigheden træder i kraft, inden besvanglingsindsatsen begynder. Moderskabsmyndigheden skal tages i brug, når parret ikke er enige i spørgsmål, der har med forplantningen at gøre. Moderskabsmyndigheden skal give kvinden forrang til at bestemme, når parret ikke er enige. Af den enkle grund, at barnet udvikler sig i kvindens krop. Moderskabsmyndigheden skal slutte den dag, barnet rejser sig og går. Det vil sige på det tidspunkt, hvor det gennemsnitlige barn fylder et år. Antologiens bidrag er af skiftende længde og har helt forskellige indfaldsvinkler til moderskabet. Paradoxalt nok så er en af de mest interessante tekster forfattet af Hanne Feldhus, som beretter om, hvorfor hun har valgt ikke at blive mor. Det er forfriskende at læse hendes udsagn, fordi de understreger ambivalensen i fænomenet moderskab. Og så viser udtalelserne, at bogen Mor er alt andet end en sentimental forherligelse af dels kvindekroppen som eneste vækstrum, dels mor-barnbåndet. Her kommer nogle af Hanne Feldhus' ytringer. Sandheden er, at jeg aldrig har kendt til moderlige følelser. Jeg har aldrig forbundet lysten til sex med børn. Ligesom jeg aldrig har set mænd som potentielle fædre. Jeg har oplevet en rædsel ved tanken om, at et fremmed væsen skulle vokse i min krop. Jeg har altid set arbejdet, bekymringerne og tab af frihed, hvor andre ser lykke, familieidyl og selve meningen med livet. Citat er slut. Det måske bedste bidrag i bogen bliver leveret af sundhedsplejerske Ulla Nernst, som blev født i 1947. Hun fortæller ikke bare om sit eget moderskab, men også om sin datters, der på flere måder er eksemplarisk for, hvad der kan ske, når forældreansvarsloven dikterer, at en mor skal aflevere sit barn til en uansvarlig far. En aflevering, der finder sted på grund af lovens destruktive paragraf om samværschikane.
Neon sætter også fingeren på et ømt punkt i samfundsudviklingen i form af den svigtende forældreevne. Her kommer nogle citater. En ung familie kommer gående med et cirka 3 måneder gammelt barn. Barnet hænger som en galionsfigur på mandens bryst med ansigtet bortvendt. Manden har begge hænder plantet dybt i sine lommer. Kvinden går ved siden af og skubber det trehjulede City-køretøj. Situationen set på Luciana. 2 mænd i samtale over en kop coffee to go med hver deres trehjulede babykøretøj med babyer. Kalesjerne er opslået og vender bort fra de kaffedrikkende mænd, så mændene kan stå helt uforstyrret i deres samtale. Se de Istedgade. I et stormagasin ved juletid ligger en 8-9 måneders baby i et trehjulet babykøretøj og kigger op i lysene og hører på larmen og ser et mylder af mennesker. Bagved den halvt opslåede kalesje står moren, som barnet ikke kan se. Ulla Neon siger, jeg kan ikke lade være med at se denne udvikling som et tegn på, at det tidlige mor-barn-forhold er under pres. Dette sammenholdt med en eksplosiv stigning af børn, som har koncentrationsproblemer, lavt selvværd med selvskadende adfærd og diagnoser som tilknytningsforstyrrelser. Citat slut. Med antologien Mor er der tilvejebragt et kvalificeret og tiltrængt modspil til den herskende og dominerende rettighedsdiskurs, der efterlader alt for mange børn i et blodfyldt kølvand.